Den filmer nu. Ja, det var jo. Så det her, det er Susse. Susie? Min ven. Det er sgu da Rambo. Nå ja. Jeg er lidt stresset lige nu. Det her, det er Rambo. Slap af. Slap af. Det er godt. Godt, Rambo. Så Rambo, han er en bredsnudet krokodille. Og hvis vi løfter op her, så kan vi se det her hud her. Det er lidt ligesom et elefants øre. Og når jeg putter min hånd ind under her, så varmer han op meget hurtigere. Kan du lade være med det? Du skal ikke spise. Eller du skal ikke spise min hånd. Du skal spise. Nu får jeg lige en lille daggammel ud. Flytter lige lidt. Skal du op? Skal du have? Skal du have? Op, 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 op. Ej, Rambo. Op, op. Det er godt. Ja. Yeah. Vaffle. That's good, Bubba. That's good. So every time he turns, you can feel him tensing about a second or 2 seconds before he turns, which gives you a little head start to get your hand out of the way. The more people, the more stressed he is, and the more likely he is to try to give me a little bite over the fingers. Come on. Up, up, up. God. Vaffle. Yep. God. Og så lige den sidste. This is the last one. Hele vejen. Op, op, op. Det er godt, Rambo. Ja, bølle. Far, det var da ikke så slemt. Far, bassemand. Det var da ikke så slemt. Var det bølle? Nej, bøllebulle. Godt. Så skal du ind igen. Hele vejen. Godt. Han sluger godt meget. Det var Rambo. Ja, det gør han. Shit,